Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den video. Jeg sidder i dag med Dweet, Def, It's your boy, Dev. Så, men i hvert fald, vi tænkte, at vi var op til en video, fordi vi sidder på Gunther-kontoret, vi stener fucking meget. Ja. Jeg havde en video dag, som jeg sådan spurgte Stev. Spurgte egentlig ikke, jeg sagde, hvor du skulle være med i den. Ja. Ja, ja. Det er bare helt vildt med. Det videoen skal gå ud på i dag. At jeg har nok set det der et eller andet læse min følgers eller afsløre min følgers hemmeligheder og sådan noget der. Det er ikke helt det vi skal. Det vi skal, det er at jeg tænkte at der er så meget negativitet, der er så mange sure mennesker, det er november måned, det begynder at blive gråt vejr, alle folk er negative og sådan noget der. Så jeg tænkte at jeg vil tage jeres mega triste historie, jeg vil tage en mega trist oplevelse og så vente den til noget godt, fordi selvom at man ikke altid kan se det positive i det, så kan man stadig godt. Ja. Vi kan altid se det positive ting, så der findes ikke noget negativt også liv. Så jeg har bedt på Instagram, som I kan følge, der har bedt om at I skulle lige skrive nogle mega triste historier. Jeg prøvede hjemme ved mit crush. Det var lidt pinligt. Lidt senere gik jeg på WC og opdagede, at jeg havde eksploderende diarré. Det var sgu ikke helt god. Så hvordan vender den til mig godt, at man har eksploderende diarré og skidt i sin bukser med sin kæreste? Jeg kan faktisk nærmest kun se positive ting ved det her. Jamen det, altså. jeg kan ikke se, hvad der er skidt ved det. Det forstår du. Hvad der er skidt ved det? Budum. Nej, men altså, jeg vil sige, at hvis man skulle vende den her til noget positivt, så kan man jo sige, at der står hjemme ved sit crush. Så. Ja. Altså, man kan sige, at det er godt, det ikke var i din seng, ja, som du skede. At det var i hans hus, der kommer til at lugte af diarré nu. Er det en pige, der har sendt det? Ja, det er en pige, der har sendt det. Ja, fedt. Så er det positivt. Men det må være fake, jo piger, de skider jo ikke. Nå, nej. Jamen, så lad os tage den af. Det kommer bare blomstret ud. Jeg var cirka 4-5 år, 4-5 gammel. Ja, 4-5 år, tror jeg. Havde jeg en lille hund med navn Charlie. Vi skulle rejse til Kina. Og Charlie skulle selvfølgelig med. Men Charlie blev væk, og jeg brød ud i grød. Så har forleden fortalt min far og mor, at min natmad på Kina den første aften var Charlie. Hvad? Man kan så sige, det er bedre, at du spiste en hund frem for en kineser gjorde. Ja. Så er den hund altid en del af dig. Så går du altid rundt med Charlie i maven. Det kan være, du har lidt racermos dagen efter eller sådan noget der. Men du har altid Charlie på dig, indtil du selvfølgelig, bliver forbrændt. Men det kan godt være, der er en del af Charlie, der sidder fast i din krop stadig, som du ikke kan få ud. Det kan være, der det. Sidder en knogle, der ikke gider og sådan noget. Han vil være der for evigt. Så en, der er en, der skriver meget kort. Hun var utro med min søster. Hvad? Hun var utro? Jeg tænker nok, det er kæresten. Hun var utro med min søster. Så skal du tænke på, hun har ikke været utro. Lige nu, der er der to positive ting. Nå, men der er flere nu, for jeg har også en. Ja, jeg tror, vi tænker meget på det samme også. Fordi altså, jeg tænker, at hun har i det mindste ikke været utro med en, der har en større pik end dig. Præcis. Og det kan selvfølgelig godt være, at det så er tilfældet. To piger, det kan ikke være andet end positivt. Nej, andet end positivt, det er også rigtigt. To piger, det kan da ikke være andet end positivt. Og så har du basically ikke været utro. Nej. Det var bare dejligt sammen. Det var bare dig, der kom for sent. Det er sådan en hot stepsister scene der. Altså. Og det, søster, det kan også være en stedsøster. Det ved vi jo ikke. Ja. Halvsøster, det. Ja, jeg er sikker på, at du også havde fået lov at være med, hvis du havde spurgt. Ja, du skulle bare banke på, i stedet for at kigge ind ad nøglehullet. Præcis. Det er så. Var engang på festival, mens jeg havde mit lort. Det er nok så mens. Vi legede vandkamp, og så blev jeg helt våd. Derefter satte jeg mig på en stol. Da jeg rejste mig, var den helt rød. Det er sådan en situation der havde det sgu også bare nogle gange. Ja, okay, jeg bare spille dum. Ligesom hvis en fyr lige kommer til at pisse lidt på buksen. Det er bare vand. Rejs op. Det er det, altså, så bare hvad er det? Og så bare gå videre. Er det blodet? Ad. Nej, nu satte jeg mig her og øve, altså. Ja, sådan noget. Hvem har lagt det og brugt bind i mine trusser? Ad. Da jeg var 9 år gammel, fik jeg en kat, jeg kaldte Basse. Jeg havde den i 3 dage, og så blev den kørt ned af min nabo. Så er det der, jeg tænker jo, at hvis din kat blev kørt ned af din nabo, så skal du sgu bare være glad for, at det ikke var din hund, der blev kørt ned. Det er det. Eller hvis du ikke har en hund, så kan du få en hund nu, og så er der en god undskyldning til det. Mor, jeg er ikke kæledyr, nu er katten blevet kørt ned, så kan du få en hund. Det er lige så fornuftigt. Præcis, og når du så gerne vil have en hest, så går du bare ind og bærer nabo, når man kører hunden, ikke? Det er næsten, det er bare en god ting, altså, at man ikke har en kat med, det er sådan lidt. En gang sad jeg i skolen og læste lektier, men da læreren kom ind i klassen igen, begyndte hun at gå hen til mig og offensivt og havde sagt, hvorefter jeg så porno i timen. Jo, jeg sagde, at det ikke passede at åbne min computer for at vise det. I det, jeg åbnede den, kom der høje pornlyd af skærmen tænder. Alle griner, der gjorde nar af mig siden. Så blev jeg nødt til at skifte skole og har gået hen til psykolog siden episoden. Så det er en lærer, det er nogen, der har gået ind på hans computer og så sat porno på. Fordi så var det ham, der fik fingeren i kagedåsen, når læreren kom. Men så kan man jo lidt vende dig retten, fordi det kommer an på, hvad for noget. Nu tænker jeg sådan lidt, det kommer an på, hvilken kategori det var. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Fordi hvis det er sådan noget, hvor der var nogen, der tænker, bøsse porno, men han er mega gay, fordi han bare ser sådan noget i timen. Så kan man bare sige, det er min kammerater, der fandt det. Så triple gay. Triple gay. Så er det bare dem, der. Så er det dem, der og hvis man så siger, at det er sådan et eller andet, bare sådan random et eller andet, milf noget, så siger man bare, det er fordi, det er jeg er stolt af min mor. Det kan også være sådan noget, tag din mor med, eller sådan noget, vise dit arbejde frem dag, eller sådan noget i skolen. Så siger man bare, jeg har bare, undskyld, jeg har bare misforstået dagene.
Det kunne være det. Jeg er stolt af min mor, den sidder stadig fast. Den her, det er vildt. Jeg er bare stolt af min mor. Ja, ja. Men lige den sammenhæng alligevel, okay? Jeg er også lidt stolt. Jeg er stolt af sin mor, uanset hvad jo. Jeg er også lidt stolt af sin mor. Det er også. Min kat blev myrdet af en nab. Der er alle de der katte. Myrdet? Det er jo alle de der katte historier. Hvis jeres kat blev myrdet? Myrdet, dræbt, kørt ned, for en hund. Jeg var til min bedste vens fødselsdag, og så knippede jeg hans fløjt i hans seng. Den efter spurgte han så, hvorfor dyn lugtede så underligt. Siden har jeg ikke snakket med hans fløjt. Så kan man sige, at det var godt, I var to i sengen. Fordi så er der altid to mistænkte på, hvorfor sengen lugter. Jeg tabte en gang i min ske i min suppe. Det er måske en af de få ting, jeg har svært ved at finde positive ting med. Den er fandme nedtur. Det er så træls. Træls. Der er ikke noget at gøre der. Nej. Jeg har bare smidt lort ud. Lav en ny tur. Smager ske. Lige pludselig. Man kan altså, man kan jo ikke gøre alting positivt. Den Lige præcis den der, den er du sgu alene med, homie. Sorry. Det er ikke, det er sgu ikke særlig sjovt. Det rammer også bare hårdt, fordi man ved også, det er sådan noget, der kan ske for en selv. Jamen, jeg har prøvet det. Jeg har prøvet det, men lige det skete en gang. Men der snak, jeg kunne ikke snakke. Jeg snakkede ikke med nogen mennesker i en uge eller sådan noget. Så det var jo ikke særlig fedt. Så fandt de mig til sidst, du var skudt. Mærkelig drejning i videoen lige to. Ja, det blev det sådan lidt kedeligt. Nu blev det sådan lidt sørgeligt, faktisk. Husk at like, subscribe, og hvis du ikke kan lide mig, så lad være, fordi så kan jeg nok heller ikke lide dig. Nej. Det kan jeg nok godt, hvis du subber og liker, så du kan altid redde den. Hvis du er lige så positiv, som vi er lige nu, selvfølgelig Jax, for det er bare positivitet, det hele. Det er bare, altså... Optours. Videoer, hvor det er glade ting. Ja. Så det.